God dag og velkommen til den her danske video, hvor jeg vil vise dig, hvordan du bliver klar til YouTube episode 4. Og i den her video, der kommer vi til at kigge på Flash Press. Jeg kan ikke lige finde ud af at udtale det. Jeg håber, det er nogenlunde korrekt. Men lad os bare komme i gang. Og den intro, jeg kommer til at lave, eller til at vise jer, hvordan man downloader, det var lige den, der var på skærmen lige før. Så lad os bare komme i gang. Først så åbner vi en browser. Jeg bruger så Google Chrome, men ja, bare den browser, du bruger, det er ikke det, vi skal. Går vi ind på Google, det er bare på grund af, det er sådan noget, jeg er blevet vant til, så skriver jeg bare altid. Skriver bare altid YouTube. Jeg ved ikke, hvorfor. Men jeg hører med den her hjemmeside, som hedder Flash Press, eller jeg kommer link til den nede i description. Jeg ved ikke lige, hvordan man udtaler den. Hej, og det fede ved det her, det er, at man behøver ikke nogen, man behøver ikke nogen programmer. Man behøver ikke Sony Vegas eller et eller andet. Så det er ikke sådan en slags template, det er nemlig en online intro. Men så skriver du så dit brugernavn, og hvis du ikke har brugernavn, så trykker du bare registrer. Så det er ikke så svært. Så trykker du log ind, og det er meget let. Jeg håber godt, du kan finde ud af det. Log ind, det er ikke så svært, eller registrere en bruger. Du skal lige bruge en e-mail, sådan nogle forskellige ting. Men her er der så nogle forskellige introer, og der var en, der skrev til mig nede i kommentarfeltet, og jeg synes, det var lidt svært at forklare ham, eller skrive til ham, du skal bare gå ind på det her og sådan noget, men nu laver jeg faktisk lavet en video med det også, fordi jeg tænkte, det ville være en god idé. Men her har vi så nogle introer, og den her, som jeg har brugt, det er så den, der er lige her. Det du så gør, det er, at du går ind og trykker next, og jeg prøver lige at lave den her video lidt hurtigt, fordi jeg hader dem, der bare sidder og snakker om alt muligt. Ja, og i går, der var jeg også lige ude på toilettet og skide, fordi at alt muligt, ikke? Så jeg skylder mig lidt, fordi at det eneste, grunden til, at du klikker ind med den her video, det er ikke, fordi du skal have det sjovt, det er, fordi du gerne vil vide, hvordan man får en intro. Og det tror jeg i hvert fald. Men så topline, så skriver du så dit brugernavn. Og ja, du behøver selvfølgelig ikke skrive PluxB, men Minecraft Let's Plays og hvad hedder det, Minecraft videoer og Let's Builds har jeg bare skrevet. Her har du så nogle forskellige lyde, se. Så kan du tage den. Og jeg hader seriøst den der, den er for høj, men det er det normale. Og det var den, som jeg brugte. Og så her, så kan du så få den i 720p, altså HD. Men det koster så lige $2, så det vil jeg ikke anbefale, du gjorde. Og der er næsten ikke nogen forskel, så ja. Det er så lige meget. Men så trykker du så som bit order. Og så har du så dit ordernummer her. Og så trykker du Ctrl C. Eller det behøver du faktisk ikke. Men det gør jeg lige for at vise jer, at det her det altså virker. Så går jeg ind her, og så trykker vi Ctrl V. Og så 952, lad os se, ja okay, så 952 i begge to. Men den her ender på 26, den her ender på 62, det vil sige, det er den rigtige. Og ved jer, der vil det ikke være to, men det er bare på grund af, jeg har allerede downloadet den her en gang før. Men det du så gør, det er, at du trykker download SD. Du kan også godt lige trykke her for at se, om det er den intro, du gerne vil have. Ben er nok, man trykker på, men så trykker du download SD, og så er den faktisk lige her. Og så lige inden du lukker den, fordi jeg havde nemlig lidt svært ved at finde den, så det du så kan gøre, det er, at du kan skrive 5, hvis det er altså det, som din video hedder heroppe, eller du kan bare skrive 9. Jeg ved ikke rigtig hvorfor, men tit, hvis du skriver det, der kommer efter den streg, så kommer det hurtigere op hernede. Men så har du så den, som hedder 62 til sidst, hvilket er den her, og hvilket er den samme som den, som vi havde lige før. Men jeg håber, du kunne lide den her video, jeg håber, du kunne bruge den til noget, og ja, det var så, hvordan man blev klar til YouTube episode 2, ja. See you in the next video. Der var man lige lidt engelsk der. Det lyder bare så meget bedre på engelsk. See you in the next video. Jeg håber, du forstod det der, fordi at... Ja. Hvorfor håber jeg egentlig? Ja, det ved jeg sgu ikke. Vi ses.